Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit inde på min single player. Det her er episode 4, og jeg vil gerne starte ud med at sige nogle små ting. Der er nemlig nogen, der har sagt, at det her det ikke er Vanilla Minecraft. Og jeg vil gerne sige, at i teorien, så er det. Fordi det er jo trods alt Minecraft 1.8. eller 1.8 eller 1.9. Det er i hvert fald 1.8, og det er bare et map, jeg har downloadet. Det er altså ikke sådan det er ikke nogen mods, der jeg har fået til at bygge de her træer. Det er ikke nogen mods, jeg har fået downloadet til at lave de her biomes, og der er heller ikke dinosaurer med. Der kommer der aldrig til at være. Der kommer ikke alle de her game changing mods med. Det eneste mods jeg har, det er sådan, at jeg kan se min mit kompas her oppe i toppen, og jeg kan se mit durability på min på mine tools og så videre. Det er de eneste to mods jeg har. Udover det, så har jeg den her, som er, nu har den ikke på lige nu, men det er den, som jeg laver timelapses med. Det er de mods jeg har. Jeg bruger altså ikke andet. Det er stadigvæk survival, vanilla Minecraft. Det er helt normalt Minecraft. Vi skal stadig overleve. Det er altså det samme. Det er bare et andet map. Og I tænker nok, okay, der er en vulkan med, det er sgu da ikke vanilla Minecraft. Jo, fordi det er de samme blocks, som der er i normal vanilla Minecraft. Det er ikke fordi, at der lige pludselig er en drage, der gemmer sig nede i vulkanen eller noget. Det er altså vanilla Minecraft. Og det må I altså forstå, fordi det er der mange, der ikke forstår. Der er dog også rigtig mange, der godt kan lide den her serie. Og det er jeg super taknemmelig for, og det er jeg super glad for. Så tusind tak for jeres støtte på min nye serie. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. I har nok gået og undret jer lidt over, nu hvor jeg har snakket, hvad det her det er. Og det er simpelthen fordi, jeg er gået i gang med en lille mine. Og jeg har bygget den lidt fint, synes jeg selv. Jeg har bygget den sådan ud af træ. Og den har jeg bygget sådan her. Den har jeg gået og pynset lidt på. Den går ikke så dybt ned. Er der en grotte her i nærheden, eller hvad? Hvad er det for noget? Okay. Er det hernede? Nope. Okay, vi skruer lige hurtigt ned. Musik, hostile creatures. Okay, super. Det er i hvert fald en mine, som jeg har gået og bygget lidt på. Jeg har tænkt mig, at der skal være sådan en minecart elevator, som der går op og ned. Eller op, og så kan man hoppe ned i et hul og komme ned til minen. Men man skal i hvert fald have sådan en elevator, sådan, så man kan komme hurtigt ned og op til sin mine. Eller til vores mine. Så ja. Det er i hvert fald det, jeg går og arbejder lidt på. Udover det, så har vi ikke rigtig fået lavet så meget andet. Vi skal stadig ned og have skaffet nogle ressourcer. Så jeg tænker lidt, vi får lige hurtigt bygget lidt videre på den her mine her. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Og så tænker jeg, at vi skal have en lille timelapse af, at vi miner. Det tror jeg kunne være rimelig sjovt. Så ja, I var ret begejstrede for min anden timelapse. Det er jeg super glad for. Så må det ikke, det her det også kan blive en lille succes på den næste timelapse. Men den kommer ikke endnu. Vi skal lige have bygget minen færdig. Og så må vi se bagefter det. Vi er lidt ligesom stødt på et lille problem, må jeg indrømme. Og jeg er faktisk begyndt på den her. For at lave en minecart elevator, så skal man udrydde sådan 3x3 hul hele vejen ned til, hvor man vil have den. Og så kan man ellers begynde at bygge den. Problemet er bare, vi er stødt på en cave. Og det er en ret stor cave. Okay, det var faktisk ret random, der lige kom den lyd der. Cool nok. Well, det er en rimelig stor cave, og jeg tænker lidt, fordi nu har jeg smeltet noget af det her sten her, at vi bygger bare sådan rundt om, sådan her. Nu kan jeg lige prøve at vise det. Jeg skal lige se, det er den her vej rundt. Og så skal det være 3x3 rundt om den her sti her. For det tænker jeg nemlig lidt, det vil være en løsning til det her. Jeg vil gerne lige have det her gravel væk. Sådan der. Og så kan vi bare bygge hele vejen rundt, så på den her måde her. Det var ikke derovre faktisk. Nå, nu blev det til cobblestone. Well, så vi skal lige passe lidt på med ikke at bruge det forkerte sted, fordi jeg vil rigtig gerne bevare den her smoothstone stil hele vejen ned langs min mine, sådan så at det ser pænt ud. Og eller ikke pænt ud, fordi stone det er måske ikke så pænt, men det skal i hvert fald se ens ud hele vejen ned. Og så kan vi eventuelt dekorere den lidt på en eller anden måde med noget fancy lys eller noget. Jeg har ingen idé, men det skal vi nok finde ud af, når vi først har fået sat alle minecartsene. Nu skal vi i hvert fald bare lige
lige have fået den lavet. Så jeg tænker, hvad lag er vi på? Vi er på lag 63. Jeg tænker, at vi kan grave hele vejen ned, til vi finder en af de lidt større miner, fordi der er jo de der med masser af lava og sådan noget, helt ned i bunden. Og ja, imens så kan vi vel, jeg har allerede udforsket lidt af den her mine, men ikke særlig meget faktisk. Jeg har lige fået skaffet noget kul, så vi kunne lave nogle flere fakler. Jeg har fået skaffet noget iron, så vi kunne lave noget. Hvad var det, vi skulle lave ud af det iron? Det var minecarts. Vi skal have en masse iron til at lave minecarts, for at lave en minecart elevator selvfølgelig. Det er derfor, at vi skaffer iron. Og ja, så jeg tænker lidt, at vi bare skal have minet lidt herinde. Og der går nok lidt tid med den her minecart elevator, fordi vi skal først have gravet hele vejen ned til bunden, og så skal vi have, hvad skal vi mere? Så skal vi sætte alle minecarts, det tager også lige ret lang tid, og så skal vi måske have dekoreret den med lidt lys, lidt fancy stuff, og så så det tager lidt tid at lave den her, så jeg tænker lidt, at vi laver en timelapse af, at vi render rundt herinde og miner. Det tror jeg kunne være rigtig, rigtig fancy, og det tror jeg kunne være, det kunne være rigtig sjovt at lave det, så ja, vi kører en timelapse af, at vi udforsker den her cave lidt, og finder lidt iron, finder lidt kul, finder lidt goodies, nogle af de ting, som man rent faktisk skal bruge meget af for at starte op i Minecraft. Så der kommer en timelapse, nyd den. Jeg håber, at I nød den her timelapse her. Det gjorde jeg i hvert fald. Jeg synes, at det var rigtig hyggeligt, og vi fik minet en helt vild masse goodies, som I kan se her. Vi skal lige hurtigt have smidt det ind i... nu skal vi lige hurtigt have træet ud her. Okay. Så smider vi lige hurtigt det her ind, og så kan vi brænde det. Så det er jo super godt. Skal vi lige... skal lige se 34. Skal vi tage halvdelen der, smide den der, og halvdelen der, smide den der. Super. Hvad skal vi ellers brænde? Vi skal brænde noget cobblestone, der vi faktisk ikke fået særlig meget af. Vi kan bare smide det derind. Og så resten af det her, det kan vi lige smide herind. Super. Vi har noget kul. Træet. Smider vi lige hurtigt herind. Buen. Smider vi det her ind først. Okay, fair nok. Vi kan vel lige hurtigt lave de her to sidste kister. Så kan I også lige se, hvordan man laver dem. Vi skal kun bruge en jern, og så skal vi bruge en pind, og vi skal bruge en af dem her. Fordi så laver man nemlig, jeg er ret sikker på, at det er sådan her, man gør det. Ja ja, så laver man to tripwire hooks. Og så skal vi bruge nogle kister, dem har vi her. To kister ved siden af hinanden. Kapow! Sådan, super duper. Det ser da meget godt ud, det kan jeg meget godt lide, det her hus. Vi skal måske lige have placeret vores seng et andet sted, men det kan vi vente lidt med. Nu skal vi i hvert fald lige hvor jeg har brændt det her. Vi har kun 8 tilbage. Og så skal vi ned og få sat nogle flere stiger. Nu skal vi lige se, hvor langt vi er nået. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, at den her boom med her. Nu smider vi herind. Så kan vi lige få placeret. Det var ikke den der. Det der, det kan vi lige tage med. Vi kan også lige tage det her ud af ovnen og lægge den. Super. Så må vi lige hurtigt ned og se, hvor meget vi mangler af det her sten her. Jeg tror ikke, vi mangler særlig meget. Jeg er ret sikker på, at vi er lige ved at være der, til at vi kan begynde at grave videre. Okay, vi mangler nok lidt mere end 15. Bum. Så ja, det bliver nok lidt mere end 15. For at nærmere sige, at 15, det er faktisk slet ikke nok. Vi skal nok have en halv stack, måske en stack her. Og så kan vi i hvert fald grave længere ned. Så det får vi lige hurtigt samlet. Vi får lige hurtigt skaffet det der sten der. Vi får gravet helt ned. Og så vender jeg tilbage lige om lidt. Det er faktisk lige gået op for mig, at vi har et lille problem. Vi har kun 21 gulerødder tilbage. Og så har vi faktisk ikke mere mad. Så vi skal faktisk til at have lavet en lille farm. Enten en farm, eller så skal vi have fundet nogle dyr.
Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi? Vi skal i hvert fald have noget mad. Jeg må lige finde på noget. Jeg har lavet mig en lille farm, og jeg tror, at vi godt lige hurtigt kan bruge noget bone meal på alt det her. Faktisk. Nu fik jeg lavet en stack. Hvor er det muligt? Okay. Men det er bare lige sådan, så, at vi kan få lidt flere guldrødder. Lige mens vi lige hurtigt. Oh god, det var næsten ingenting, jeg fik. Okay. Vi skal bare lige hurtigt have farmet det her. Kan vi nå lige at lave en? Okay, nu har vi faktisk intet mad. Så nu skal vi passe godt på. Vi skal lige vente til alt det her det er groet. Så jeg tror lige hurtigt, jeg stiller mig AFK ind i mit hus i sådan 20 minutters tid eller sådan noget. Og så venter vi på, at det der det er færdigt. Og så håber vi på, at vi ikke dør. Fordi vi har altså intet at spise. Uha, det er slemt. Ellers så må vi gå ud og nakke nogle dyr. Ja, det kan vi ikke engang. Oh god. Vi har intet mad. Never mind. Hvorfor? Nå, det her det er madkisten. Det her er okay. Jeg er dum. Hvorfor havde jeg ikke set det? Men der skal det ligge. Vi kan lige tage det her. Det er nemlig færdigt. Okay, nu er det nat. Well, vi har i hvert fald masser af mad. Vi behøver ikke at tænke på det alligevel. Glem hvad jeg sagde. Vi kan lige plante det her sidste noget faktisk, hvis det skal være. Uden at blive nakket af monster, håber jeg. Wow. Bare sprinter og creeper. Okay. Vi farmer i hvert fald lige hurtigt det her. Super. Så kan det godt stå der. Nu skal jeg ikke spise noget, der faktisk ikke er nødvendigt. Sådan der. Og så går vi ellers ned og bygger videre på minen, tror jeg. Så jeg vender tilbage lige om lidt, hvor vi rent faktisk er kommet videre med det projekt. Og ikke bliver ind i kriser og problemer endnu en gang. Så vi kommer videre med vores projekt, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Jeg er nu kommet ned i bunden. Vi er på lag 12, som I kan se her op i venstre hjørne. Vi er på lag 12, og det vil altså sige, at vi kan finde diamonds hernede. Og derfor så slutter vores hul her. Og jeg har fyldt det ud med, jeg ved ikke om jeg mangler, jeg tror faktisk jeg mangler heroppe. Nu skal lige se, jeg tror der er cobblestone inde bag noget af det. Det gider jeg ikke at kravle op efter nu. Det kan vi ordne på vej derop. Nu hvor vi skal til at have lavet de her minecart-tagninger. Den her minecart-elevator. Så det man gør, nu skal jeg lige hurtigt se om jeg kan huske det. Hvis vi står på det her lag her, så tror jeg, at vi kan nå op her. Så den kommer til at køre her i midten. Og så gør man simpelthen det, at nu kravler vi lige hurtigt op. Allerførst. Sådan her. Og så tager vi lige dem her væk her. Fordi så kan vi sætte den her. Og hvis vi sætter den der, så er den ikke sådan, så den kører derovre. Derovre skal den være. Og så kan vi sætte de her stiger her, sådan så de matcher med den her. For de skal nemlig være der. Samtidig skal vi også lige hurtigt have lavet nogle af dem her om til slabs, så vi kan bare tage en stack og lave dem om til slabs. Jeg håber det er nok. Så kan vi lige smide dem ned ved, i stedet for den her skovl her, den skal vi ikke rigtig bruge. Sådan der, så kan vi nemlig lave slabs her. Der, og så sætter vi simpelthen en minecart. Og så prøver vi at se om det virker det her. Ja. Og så en slap der. Bum. Og så hvis vi hopper herned, så kan man simpelthen højreklik på den her, og så komme op. Og hvis man bliver ved med det hele vejen op, så går det hurtigt. Så vi prøver at lave den hele vejen op, og så må vi se, hvordan det kommer til at se ud. Så jeg er tilbage lige om lidt. Elevatoren er nu blevet lavet, som I kan se her. Og ja, vi er som sagt på lag 12. Vi skal helt op på lag 95, 88, 90 stykker, tror jeg. Skal vi se, hvor hurtigt vi kan gøre det. Det tog lige knap og nok 2 sekunder. Så den er i hvert fald super hurtig, kan man vist godt blive enige om. Og vi skal altså også have lavet en hurtig vej ned, fordi når man skal ned, så tager det altså ikke særlig kort tid som i forhold til det andet. Så ja, vi skal simpelthen have fundet en måde at komme ned på. Og jeg tænker egentlig bare, at vi laver sådan et lille hul, sådan et eller andet sejt sted. Måske lige her. Ja. Ellers så kunne vi måske lave det lidt længere. Ej, jeg kan godt lide det synkron. Så derfor så skal den være her. Så her der laver vi et hul.
Og det graver vi hele vejen ned til der, hvor det andet tingling er, på lag 12. Og så skal der være en vandspand nede i bunden. Problemet er bare, at der er ikke vand i nærheden. Vi skal helt ned til åen, eller ikke åen, ned til havet hernede, hvor vi kom fra. Så der løber jeg lige ned, finder noget vand, jeg graver et hul, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Se hvad jeg fandt. Der er en gris, og der er en gris. Det kunne jo være, at vi en dag kunne lave en lille grisefarm. Er der sådan en gris deroppe? Ja, der er en lille bitte gris deroppe. Man kan lige se bagdelen af den bag træet, hvis I kan gå godt efter. Så kan I lige se den. Men ja, vi kommer ned til vandet. Vi skal have vores vand. Fordi hvad skal man ellers lave ved vandet, udover at hente vand? Man kunne jo sejle, man kunne jo dræbe blæksprutter, man kunne jo lave alt muligt. Man kunne drukne sig selv, man kunne... Ja, men vi er bare taget ned til vandet for at hente vand. Så nu løber vi lige tilbage med det. Og så, ja, så bygger vi lidt videre på det her projekt her. Nu har vi også fået lavet den, simpelthen. Der er vand hernede i bunden, som I kan se. Vi har fået udvidet det lidt, så det ser faktisk lidt pænt ud. Vi burde faktisk dekorere det på en eller anden måde. Men det kan vi gøre på et andet tidspunkt. Lige nu så er den i hvert fald færdig, og den er klar til brug. Som I kan se, vi kan komme rigtig, rigtig hurtigt op. Det er super nice på meget få sekunder. Og så er det den her lille fancy ting her. Så hvis man trykker på den her, så kan man falde ned. Blup. Og så er man hernede i god behold. Fordi der er vand, så mister man ikke fall damage. Og så kan man komme op igen. Så det er hurtigt ned, hurtigt op. Det er virkelig dejligt. Og så kan vi hurtigt komme ned til diamantlag og mine. Så det er simpelthen minen. Og den er nu færdig. Så jeg tænker lidt, at vi skal til at afslutte den her episode. Så vi smider lige hurtigt de her ting ind i vores kister. Ikke der. Sådan der. Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi at I kan give med på den her episode inden for min single let's play. Husk at gå ned og smide den et like, hvis I godt kunne lide den, og hvis I gerne vil se mere fra min single let's play. Jeg er glad for al den opbakning, som jeg har fået på min nye serie. Jeg ved godt, det ikke er Prison. Jeg ved, der er rigtig, rigtig mange af jer, der gerne vil se Prison. Men jeg kan altså godt lide at have andre serier end bare en på min kanal. Jeg siger ikke, at jeg stopper med Prison på ingen måde. Prison kommer op om, jeg ved ikke, om en uges tid faktisk. Der går lidt tid, fordi jeg har store planer sammen med trierne. Så ja, jeg tror allerede, de har spoilet lidt i deres seneste Prison-afsnit. Jeg er ikke sikker. Men ja, dem kommer jeg til at lave noget med. Så der går lige lidt tid, før der kommer et Prison-afsnit op igen. Så jeg håber, at I kan lide den her serie, imens vi venter. Og så vil jeg også gerne lige sige en anden ting, inden vi lige afslutter episoden helt. Jeg er blevet accepteret på Twitch som partner. Og hvad det gør, hvis I spørger om det. Hvis I ikke lige ved, hvad Twitch Partner er, så skal jeg nok lige forklare det nu. Twitch Partner, det er egentlig sådan, som man altså det er partner med Twitch. Men de fordele, man får, det er, at jeg kan få subscribers blandt andet. Og det subscribers, de kan, det er, at de kan få mine smileys, og de kan sende mine smileys ned i chatten, mens jeg livestreamer. Hvis jeg vælger at sætte det der slow mode til, sådan så at normalt så skal man vente 15 sekunder mellem sine beskeder, så subscribers, de sådan undgår det, så de kan spamme lige så meget, de vil, medmindre jeg selvfølgelig lige sætter en stopper for det. Men ja, det kan de. Og hvad kan de mere? De får selvfølgelig sådan en subscriber-ikon ud for deres navn. De får lov til, at hvis jeg sætter subscriber only til, altså at det kun er subscribers, der kan skrive i min chat, hvilket jeg højst sandsynligt ikke gør, fordi det synes jeg ikke er fair. Men hvis jeg vælger at gøre det, så kan de skrive i min chat som de eneste, og de kan måske deltage i ekstra giveaways. Hvad ved jeg? Jeg kan vælge at gøre en hel masse for mine subscribers, hvilket jeg nok har tænkt mig. Så ja, det er super fedt, synes jeg. At det har jeg fået. Der går dog lige, jeg ved ikke om det kommer den dag, hvor den her video den bliver uploadet, med at folk de kan subscribe. Men jeg har skrevet under på det. Der går lige nogle dage, før at det træder i kraft og sådan noget. Men de har sendt mig en mail med, at jeg accepterede og så videre, og at jeg skulle udfylde nogle ting, og dem har jeg udfyldt. Så nu venter jeg egentlig bare. Så det er egentlig det. En anden ting, som man også får af at blive partner, det er at jeg har, eller at jeg undgår det her med, at man ikke kan vælge kvalitet på mine streams. Det vil sige, at lige meget hvad der sker, så vil kvaliteten altid være til at kunne ændre på. Det er lidt svært at forklare, jeg ved det ikke. Det er lidt svært at forklare. Men i hvert fald, så vil der hele tiden være kvalitetsknap, og det er ikke sådan, at i starten, så,
Så starter den ud med, at man ikke kan ændre kvaliteten. Efter 2 minutter, så kan man ændre kvaliteten. Og så skriver alle bare rip ned i chatten, fordi at, åh nej, man skal reload streamen, for at man kan se videre, når den er ændret til, at man kan skifte den der kvalitet. Men det er åbenbart sådan, Twitch de fungerer. Og så tror jeg også, at det er noget med, at jeg bliver skiftet over på en anden server. Det vil sige, at alle mine streams de bliver skiftet over på andre server, så de burde meget gerne sådan køre bedre. Jeg ved det ikke, men det giver i hvert fald en masse fordele. Så jeg håber, at det, at ja, at, at I vil gå ind og se mine streams. Og ja, nu vil der i hvert fald komme flere streams. Jeg synes i hvert fald, det er super dejligt, og jeg er rigtig, rigtig glad for den her subscribe partner. Alt det her halløjsa på Twitch. Så ja, nu vil jeg ikke snakke mere. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med i den her episode inden for min single let's play. Og så ses vi bare i en anden video. Hej hej!